God aften. Det er de færreste danskere, der gør sig nogen forestillinger om, hvor svært det er at lave fjernsyn. Denne gang skal de demokratiske partier stå til ansvar for den politik, de har ført. Poul A. Skammelsen, TV. Det var skidegod. Grisen her er endnu for ung til at være noget værd på det sorte grisemarked. Men Der stilles meget skrappe krav til, hvornår man kan kalde grise for økologiske. Blandt andet skal fodret være økologisk dyrket, og så skal man også sørge for, at der er god plads omkring den. Kigger du på noget godt svinekød, Joe? Svinekød, I'm Jewish, but you don't eat svinekød, huh? Er det tvingende nødvendigt, at hjælpen når frem i tide? Please, could you go away for God's sake? This is really annoying. Shut up. Prøv af, hvorfor skal I stå her? Og så kan den gamle rigsdag endnu en gang komme til at spille en rolle i tysk politik i næsten 20 år. Solidaritet er ikke længere kun en fagforening. Den skal nok få noget mere. Det er godt. Nu kan jeg slet ikke tale mere. Galop derby i Klampenborg. Indslaget er lige på vej om et sekund, for at vide, hold ud. Der er ikke noget gennem deres fjernsyn. Der er noget galt med os lige nu. Jeg er lige så nysgerrig, som de er. Det kommer nu på Blågårdskirke. Vi har en fejl i vores mixerpult, der gør, at de en gang imellem må se på mig, hvor de skulle se noget andet i fjernsynet. Det er ikke os, der kluder i det. Det er en teknisk fejl. Vi er i gang med det. Sleiman er i kedeldragten. Det var nyhederne i denne omgang fra Kanal 94. Nej, prøv, det var min gamle arbejdsplads. For TV2, det må de undersøge. Der er flere nyheder, 21.50. Det var satans. Satans. Satan. Pis og lort. Satan. Den igen. Satan. Satan. Nej. Satans. Satan. Satan. Bla bla bla. Hvad fanden er det for noget? Satans, det var der næsten. Satans. Satans. Nå. Satans. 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 Hold kæft, det mig ikke. Som sin begrundelse som dråben, der får bære til at flyde over, at den seneste om igen. Det, der får ham for at dråben til at få bæret op. Nu kan jeg ikke sige en skid. Nej. Palle, da vi sidst mødtes herude i... Konkrete planer på området? Ingen. At vi løber den risiko. Hvad var det for et spørgsmål, du var inde på her, som vi må lige få det indgang til det sidste? Ja, det er sådan lidt. Moskva. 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 Og dem, at danskerne nu har fået et tern. Ulla! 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 Jeg tror da, at befolkningen er meget interesseret i at have et ordentligt og forsvarligt sundhedsvæsen. Ulla! Ulla! Poul A. Skammelsen, hvornår har du sidst haft rejsning? Det var vist i morges, tror jeg. En lille morgenbrøler.